fest. Gå på, eller det der? Jo. Den rører på YouTube, så der kan I se det. Ja, men den skjult link, ikke? Med hvad? Skjult link, ikke? Det ved jeg faktisk ikke. Det er ikke mig, der lægger mig op, så... Nå. Nej, det tror jeg sgu ikke, det er. Jeg skriver til Tine, så skal. Ja, ja. Nej, jeg tror ikke, det er skjult. Nå, okay. Og man kan jo lægge den sådan, så man skal have linket. Ja. For at se den. Ja. Ja, det kan selvfølgelig være lidt det. Ja. Hold on.
ligesom de gik, der var nogen, de kunne stå på den ene bakke, men når vi så var næste på den dag her, så kunne de ikke se noget, der var sådan. Nå, om du skal helst se Barcelona, det går ikke så godt for Real Madrid. Tabte de til Schalke, eller hvad? Det var heldigt, de gik videre. Men nej, det er sjovt at blive pæbet ud på sin hjemme. Det er værre på søndag, så skal de til en jule. Nå, er det? Det jeg så i går, jeg så håndbold, cykeløb, håndbold. Jeg er glad, at vi ikke har ikke nogen hjemme.
ikke den? Thank you.
Det er sådan noget, de kendte gør. Du er ikke kendt? Jo, i nogen kredse.
ryggen. Måske. Thank you.
Kom igen, Fabian. Hvad kender du, Vandløse?